Velkommen til Bilmagasinet. Bilmagasinet, det er et professionelt magasin for folk, der elsker biler. Og når man laver biler, så er det vigtigt at være godt klædt på. Derfor vil jeg først lige, før jeg tager hul på den her bil, få den repareret, så den kan komme ud og rulle lidt per kilometer. Så skal jeg lige tage det rigtige udstyr på. Men vi skal også i gang. Jeg har fået den her bil ind, og det er jo faktisk mig, der har Danmarks rekorden i at lave biler. Altså, du tror, at de kan lave biler hurtigt og skifte dæk hurtigt på, med Formel 1, ikke? Men der er sgu en del hurtigere. Så hvis du lige vil komme med herover gang. Satan! Den vil ikke starte! Den vil ikke starte! Hvad fanden sker der? Hvad vil du gøre nu, Ivan? Så skal vi have fat i min assistent. Så bliver vi nødt til at få fat i min assistent. Asger, kommer du lige herover? Check it out now. Skal vi få set på bilen? Altså, så vidt jeg lige kan overskue, så er det topstykke. Det kommer til at koste 6.000. Det klarer jeg bare. Så skulle den være ordnet. Så spinner den igen. Hvad er problemet? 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 Du har et problem. 6.000. Ja, rolig nu. Vi siger tak her fra Bilmagasinet. Hallo, den virker! Du har et problem. Du skylder mig 6.000. Slap af, mand. Jeg giver hindbærsliter. Okay. Så lykkedes det mig endnu en gang at reparere denne smukke bil. Den spænder som en missekat. Og Asger skal vi nok ikke regne med at se i næste afsnit. Hør! Asger! Du sætter på bagsædet.